Godmorgen. Vågn op. Klokken er lidt i bleg din krop. Henrik. Simone. Bartello. Det er tid til morgengymnastikken, fordi du bliver gladere. Dagens instruktør er krøllet på toppen, men ikke i kroppen. Simone med dans. Hej. Godmorgen og velkommen til morgengymnastikken i vaskeægte sommeredition. I dag skal vi danse, og vi skal starte med noget MTV-dans. Og i MTV-dans så skal vi høre noget rigtig fedt musik, og så skal vi bevæge alt, hvad vi har på vores krop, og komme rigtig godt op i puls, og også styrke vores arme lidt. Så er I friske på det? Yeah! Og det håber jeg, at I er. Lad os bare gå i gang med det samme. Okay, vi starter med overkroppen. Bevæger den fra side til side. Så langt over, man overhovedet kan. Og så tager vi armene med ud. Stræk jer ud til hver side, som om der er en mur, I skal nå. Over hovedet.